Hvis der var nogen tvivl om, at julen var miraklernes tid, jamen så lad mig vise jer, at det virkelig er miraklernes tid. By the way, hvad synes du om det her skilt? Er det ikke fedt? Det var en julegave, jeg fik. Ved I, hvor jeg fik det henne? Ja, jeg fik det med posten. Ja, vildt. Nej, jeg fik det faktisk fra dailymønster.dk. Det er dem, der står for en merch. De sendte mig en gave. Jeg åbner den op. Hvad er der? Det der. Den kan ikke sælges eller noget, bare hvis I tror, I kan købe den. Det kan den ikke. Det er kun min. Det kan være, jeg laver noget af det i fremtiden. Nu må vi se. Men skud til dem, og skud til alle jer, der har købt en merch, og måske er der nogen af jer, der får det her om et par dage, juleaften. Men det jeg i hvert fald fik, det var simpelthen rang 1 i Food Champs. Det er så et julemirakel. Efter så lang tids pause, hvor jeg ikke har fået rang 1, jamen så er jeg tilbage. Og det føles godt. Nu må vi se, hvad der kommer til at ske i dag. Normalt har vi sådan lige en iCompact, der kan redde den. Der er ikke noget der i dag. Og så må vi bare pakke noget godt. Team of the Week, det tror jeg er fint. Og nu er det lige pludselig to Team of the Week packs, okay? Det er 125 pack. Playerpixen er det samme. Lidt flere coins at gøre godt med, så jeg kan upgrade det hold, jeg har fået lavet. Et hold, der by the way, well, det skaffede mig rang 1. Men det er fuldstændig nyt hold. Og vi solgte en af de bedste spillere i spillet, for Johan Cruyff, for at få det her hold. Og så gør vi det bare endnu bedre end normalt. Det giver ikke nogen mening. Men ja, det her det er Team of the Week 13, som I så fint kan se. Og der er faktisk nogle rigtig gode spillere her på. Det her Barella-kort ser virkelig godt ud. Courtois, god stabil målmand. Raheem Sterling, det er foder. Han skal ikke bruges, bare roligt. Men ellers så er der den gode Gabriel, og ikke mindst Thomas Delaney. Og det er måske så pretty much også det. Selv, ved du hvad, Atal ser også stabil nok ud. Så der er noget godt at vælge imellem. Og målet er selvfølgelig at få Gabriel. Jeg vil ikke græde, hvis jeg ikke får Gabriel. Fordi som måske så den anden dag, så har jeg faktisk allerede fået ham i en form. Så jeg har allerede pakket ham. Og lad os se, om vi ikke pakker ham en gang til. Lad os se, om vi kan få ham i rød. Det vil være smukt. For Tielemans, det er foder, okay? Det tager vi. Men det vil da være fint. Nu har jeg allerede lidt Arsenal-rød. Så jeg vil rigtig, rigtig gerne have ham. Men forventer jeg det? Nej, vi får Blas. Igen, 84 rated, det kan jeg også noget. Der var også en Conor Gallagher, personligt en stor Conor Gallagher-fan. Ikke fristet nok til at tage ham godt nok. Ellers sidste player pick. Come on, I ved, jeg gerne vil have ham. Det er julens tid. Giv mig ham. Ellers Delaney. Jeg har ikke fået nogen af dem indtil videre. Thomas Delaney eller Gabriel Magalhães. What? Team of the Week var rent faktisk decent. Der er en Arsenal-spiller på, og en dansker på. Jeg får bare ikke nogen af dem. Ja, ja, men siden jeg ikke fik, var det Bukayo, og jeg fik heller ikke Ben White. Så det der Arsenal-røde, det er sådan et, ja, ja. Jeg prøver, jeg gør, hvad jeg kan for at få dem, men sker det ikke, så sker det ikke. Det, der skete, og apropos Arsenal, det var, jeg gik ud og købte et helt nyt hold, og vi solgte simpelthen stjernen Johan Cruyff. Jeg var sådan et, er det nu klogt at gøre? Men sådan et, jeg har alligevel fået rang 2 de sidste mange uger, hvor jeg har haft Cruyff. Jeg har ligesom prioriteret min offensiv, og så min defensiv, den har været der. Og den har ikke rigtig gjort sit job. Vi havde Kanté, vi havde Nkunku og den der midtbane. Bare lidt lav. Så det jeg sagde, jeg styrker midtbanen. Jeg styrker forsvaret. Det er løgn, det var faktisk kun fordi, jeg havde Køjens derovre, så jeg købte ham. Det var slet ikke planen. Men nu gik vi med det. Jeg styrker midtbanen ved at købe Vira. Jeg kigger først på hans 88 og sådan lidt. Ja, okay, jeg gider ikke give over 2 mil. Så køb jeg ham. Så sådan lidt, okay, hvem skal så erstatte Cruyff? Det skulle Angri. Og han var så god, og det var også lige hvad jeg håbede på. Og jeg siger, at han var god. Han var god for mig, fordi han gav mig en spilleglæde. Han var lidt en klump. Han blev tit udskiftet i de kampe, hvor det blev lidt tryhard. Fordi jeg skulle have de der små hurtige spillere. Så satte vi sådan en som Nettes ind i stedet for eksempel. Han gjorde det bare lidt bedre. Men i de der clutch situationer, en god finesse for 35 meter, der stemper han op. Okay, det var en fornøjelse at spille med min all-time yndlingsspiller, Angri. 90 rated. Der er jo siden da ikke kommet Prime Icons ud. Jeg ved faktisk ikke, om hans Prime Icon allerede er kommet ud. Men der er kommet Prime Icons ud, som er angriber. Prime Icon Angri er angriber. Så der kunne jeg jo prøve den på et eller andet tidspunkt. Ellers, så købte vi altså det her Valverde-kort. Federico Valverde. Altså, unsung hero. Oversæt det, hvordan I end vil. Men han var så god den her weekend. Stjerner Vira, men ellers Valverde sindssygt god. Ressus, ikke lige så god som i sidste uge. Han gjorde det stadig fint. Lavede den her Sahar SBC. Det mest stillede spørgsmål den her weekend. Er han god? Jeg var ikke imponeret. Jeg sammenligner måske også lidt hans dribling med Ressus, hvilket ikke er helt fair. Men det går ikke så hurtigt. Og hans slutprodukt var i det mindste fint, men jeg kom ikke til så mange afslutninger. Det var sådan, ja, så skulle jeg måske have brugt ham som angriber. Da jeg begyndte at gøre det, der gjorde han det faktisk fint. Vinicius, fornøjelse af en spiller. Jeg elsker ham. Og det her hold, det er fedt. Og måske kan I se det. 0 guldkort på. Ingen Kanté, ingen Varane, ikke nogen Kyle Walker. Vi gik ud og åbnede packs, bare så vi kunne få råd til Semedo, selvom han ikke engang er bedre end Kyle Walker. Det var ikke engang nødvendigt. Det var bare så, vi ikke havde noget guldkort. Det ser fedt ud, det ser clean ud. Jeg er fan, og holdet gav mig trods alt også rang 1, så det kan jo et eller andet. Og det her, det kan bestemt også noget, fordi som vi måske så i sidste uge, så var Team of the Week virkelig, virkelig dårligt. Selvom det skulle man også tro, det var den her uge for vores player picks, det var ikke så kønt. Og jeg kunne også godt forstå, hvis man vil vælge at holde en uge ekstra. Men der er stadig gode coins at hente i Sterling, Courtois. Og Barella, han er altså næsten 100.000. Så vi har
den 10 week pakke fra sidste uge, så har vi to for den her uge, og så har vi vores 125k pakke. Og der er vinter wildcards ude, der tilføjer os nogle nye kort med modders og så videre. Der er en Neymar. Der er en Neymar, vi gerne vil have. Så lad os se, om I er i gavehumør. Skal vi pakke en vinter wildcard, der er sådan Pogba? Noget her. Det bliver walkout. Det bliver Spanien, som bare det fedeste land at få for at ramme os. Vi ser ellers de der flammer, der ligesom indikerer 88+. Men så ser vi så, det Spanien, som er sådan lidt, well. Jeg tror faktisk kun, der er én mulighed. Ja, men lige meget hvad. Der er ikke nogen gode spanske walkouts. Men der kan stadig ligge vinter wildcards bagved. Så lad os se, om vi er så heldige. Ellers så kommer der nok bare en masse foder til klubben, tænker vi. Og en inform. Der er to walkouts, så vi ikke brokker os helt. To walkouts, en inform. Men ingen vinter wildcards i den her pakke. En masse dubletter. Det kan også noget. Men ja, vi lister simpelthen bare det hele. Og nu er det tid. Okay, det er tid til tre. Endnu mindre end tre Team of the Week packs. Og I tænker nok, hvad vil du så gøre? Hvor mange coins har du? Det ved jeg ikke. Hvad har jeg? 175. Vi har tre Team of the Week packs. Det er i hvert fald, lad os se, omkring 100.000. Vi fik også lidt coins der, hvis vi vælger at sælge osv. Må, altså, han er fin. Men jeg tror, en enkelt weekend for nu er nok med Angeri. Så jeg tror, jeg ikke buer af mig, men jeg tror, jeg skiller mig af med Angeri. Men jeg ved ikke for hvad. Og jeg gider ikke være typen, der ligger noget osv. Men lige den her gang, der ved jeg allerede, hvad der kommer af kort på fredag. Fordi I er så dårligt at holde det hemmeligt. Og mellem dig og mig, du ved dig, der sidder, ja, dig, kun os to ved det her. Ikke sig det til nogen. Der kommer muligvis en 91 rated Zlatan Ibrahimovic med 90 i pace på fredag. Men ikke sig det til nogen. Men det er et kort, jeg rigtig, rigtig, rigtig gerne vil have fingrene i. Men jeg skal ikke engang spille den her weekend. Det er jul. Jeg er ikke hjemme. Så jeg tror måske bare, jeg sælger, vender tilbage, ser hvad markedet siger, køber ind, og så tager vi den ligesom derfra. Men nu, der har vi 3 Team of the Week packs, og så tror jeg faktisk, jeg har lidt content, vi kan lukke den her af, eller video af på, så nu hvor vi ikke har en icon pack, eller noget, vi lige kan følge ud med. Så EA, kan vi få noget? Det kan vi ikke. Prøv at se. Eller skubbe vi for ham rent faktisk. Var med Gabriel. Det er fint nok. Vi fik ham ikke rød, og jeg har allerede packet ham en gang, så det gør ikke det store. Men hvis det er ham, der kommer frem i alle 3 packs, så vil det faktisk være skam. Men Conor Gallagher også. Fint. De går ikke for noget, men kunne han gå for noget? Nej. Det er straight up 30k, men det er, hvad det er. Vi får Gabriel. Han skal ikke komme frem alle 3 gange. Han må godt være her alle 3 gange. Men en Courtois, en Sterling eller en Barella. Det er lidt der, vi har selv. Tielemans ligger på 20k. Det var ikke så meget. Hvad siger vi, EA? Er det tid? Okay. Belgien. Bla. Hvad? I al... Nå. Okay, bla har vi så også fra Serbien, ikke Kroatien. Det er selvfølgelig min. Vi får en mand, der går for 11k. Zlatakar. Jeg har ikke vidst, hvad en ting, men det er en walkout info. Så det tager vi Gabriel bagved. Nej, et par nye. Skulle man bare gemme i klubben? Nej, jeg gider ikke gemme i klubben. Det er dumt. Vi ligger op. Også fordi der plejer at komme Team of the Week SBC's i løbet af julen alligevel. Så jeg kommer sikkert snart til at have en masse af dem i klubben alligevel. Og sidste Team of the Week pakke. Vi er ikke blevet rige på den her Raw video. Det vil være synd at sige. Men lad os se, om vi ikke kan lukke julen af på en god Team of the Week pakke. Let's go. Vi skal til Belgien. Ej, come on. Juri Tielemans. Jeg havde faktisk ikke lige tænkt over, at jeg kunne blive trollet, fordi Courtois er 3 gange så dyr, så jeg vil hellere have Thibaut Courtois. Det fik vi ikke, vi får en Tielemans, det er også egentlig bedre, men stadig, det er ikke, fordi vi bliver rig på en Tielemans, men det er da ikke Kvicksel, Batshuayi, Nunes. Jeg tror, den ligger på cirka 20k. Det måtte godt have været lidt mere, men det er, hvad det er. Så vi fik tjent lidt, ikke vildt meget. Vi fik et par røde spillere til klubben. Den her gang, jeg har ikke en points til Probenpacks. Jeg plejer ellers at åbne med en, men jeg har ikke en rød den her uge, så vi gør det ikke. Okay, vi er fornuftige unge mennesker til en vis grad. Og åbner ikke, tilføjer heller ikke, selvom det frister. Men det vi i stedet gør, det er, at vi indsender 11 informs og laver en Food Champs luksus opgraderingspakke. Her er 11 spillere, de er indsendt. Så kigger man lige på resten røde, jeg har i klubben. Bange. Hvor mange af dem her vil jeg være villige til at indsende? Jeg kan lige smide dem ind. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så vi er stadig et stykke fra. Jeg føler ikke en 86 Tielemans er worth. Men om et par uger, så kan vi eventuelt lave en til. Og man kan sige, jo mindre dansker og røde Arsenal-spillere jeg får, jo hurtigere nærmer vi os også en ny af dem her. Men det er den første, jeg skal åbne i år. Jeg glæder mig rigtigt. Prøv at tænk, hvis jeg hiver endnu en rød Mbappé, en rød Messi, en rød Neymar. Jeg tør ikke tænke tanken også, fordi jeg ved, at jeg bare får sådan en trap inform eller sådan eller noget. Men min første 86 plus Food Champs upgrade, den skal laves, det vil sige, vi, right, som I kan se her. Vi indsender, og det du så får, du får en pakke, eller det er faktisk mere et player pick, hvor der ligger 3 spillere, og alle sammen er fra Team of the Weeks fra i år, og alle sammen er 86 plus, så der er potentiale for noget godt. Der er også potentiale for Thiago Silva,
og alle mulige andre bumser, vi ikke gider have. Men please EA, vi kan ikke få nogen Arsenal-spillere, fordi vores højeste røde, det er Bukayo Saka, så det er lidt ærgerligt. Men vi kan få Neymar, vi kan få Mbappé, vi kan... Ronaldo har ikke fået en info endnu, det er faktisk et skam. Der er så mange gode derude, nogen der kan gå på holdet. Jeg har ikke rigtig nogen team of the week, nej. De er bare det helt store drenge, man gerne vil have. Og hvis der er en dansker, der er ikke nogen dansker, der er nej, nogen. Lad os nu bare se, hvad EA de har i gemmeren til os. Vi trykker, og så ser vi, at nummer 2 er klart det bedste player pick. Kom så, kom så. Jeg sagde Thiago Silva, og jeg sagde Trapp, men det blev så en anden 86 rated Bundesliga info målmand. Og det sidste player pick er Barella, som har et okay kort, men nu har han lige fået en helt ny team of the week, som sjovt nok er bedre, så derfor så er det sådan lidt, Jeg har oprigtigt set sindssygt meget frem til det her. Sygt nok, jeg formår at call Thiago Silva. Det er jo heldigvis et nemt valg, fordi Barellas kort rent faktisk er godt. Men hans nye kort, det er alligevel en defending, en dribling, to plus i defending, en i pace, en i aflevering, en i fysik. Så det er meget plus en, og så var defending er plus 2. Og så også plus 2 skud, så det er alligevel en solid upgrade for et i forvejen godt kort. Men når man har Vieira og Valverde, så går det ikke på holdet. Og det er lidt ærgerligt, fordi der er jo potentiale for nogen derude, der kunne gå på holdet. Og som I kan se, jeg har allerede fået en del franskmænd for den franske liga. Men det blev ikke lige Mbappé den her gang. Og ja, vi er som sagt et par uger fra. Vi er faktisk kun 2 uger fra og kan få en til. Nu spiller jeg så ikke i næste uge. Men lad os sige, at jeg spiller om 2 uger. Får 3 dårlige, de ryger ind her. Ugen efter får 1 god og 2 dårlige. De 2 dårlige ryger ind her. Så har vi en klar allerede om, hvad der svarer til cirka 3 uger. Og der kan selvfølgelig nå at komme gode informs til den tid. Så nu må vi se, nu må vi se. Et kort, jeg faktisk godt kunne overveje at finde på holdet, det er ham her. Djibrilisau, det kan jeg ikke udtale. Hans kort ser helt hjerne ud. Men så er sådan lidt, skal jeg så se at sælge Vieira igen? Jeg ved det ikke, jeg tror bare det vi gør, det er vi faktisk sælger ud nu. Og så har jeg ved ikke, skal jeg spille mere inden jul? Det tror jeg ikke, jeg skal. For jeg tager hjem til, jeg tror ikke, jeg skal spille mere, nej. Så bare sælge ud nu, se. Lad os håbe, de ikke stiger den der uge, jeg er væk. Og så få købt tilbage. Det kan være, at jeg køber de samme spillere. Det kan være, at jeg køber nogle nye. Hvor mange kan egentlig sælges? Der er faktisk en del, der kan sælges. Ja, hvis vi kigger på det her hold og smider det ind i footbinden. Og det er altså de spillere, der kan sælge. Så kan vi sælge det for 4,3 millioner lige nu. Og så kan jeg også vende tilbage om en lille uges tid. Og se, det kan være, at jeg kan købe hele holdet tilbage for 3,8. Og så har jeg lige fået 500.000 der, næsten. Der er selvfølgelig også tax og så videre. Men det kunne jeg godt overveje. Også fordi jeg faktisk glemte at smide Semedo på. Ikke at det gjorde en stor forskel, men I kan se, hvad jeg mener. Der er en del, der kan sælges. Og der er no way, de stiger i pris over den næste uge. Det ved jeg ikke, når jeg har sagt det. Du jinxer af det, men stadig, de vil overraske mig. Så ligger vi lige pludselig inde med 4 millioner coins. Og jeg har ligesom sagt et af de kort, jeg gerne vil have. Mod det er det nye Zlatan kort, jeg ligesom har sagt, der kommer. Så må vi se. Der er i hvert fald nok coins at gøre godt med, lige meget om de stiger eller falder. Men en ting jeg ved, det var en fed weekend, det var fedt at være tilbage i rang 1. Om jeg kommer det igen foreløbig, det ved jeg ikke, det må tiden vise. Men det jeg ved, det var det her, det var afslutningen på min aller sidste rewards inden jul. Min jule rewards blev fejret med ikke de største gaver, for at være helt ærlig. Vi fik en Gabriel. Det var en lille julegave for I og jeg, jeg havde allerede fået med en gang, så vigtigt var det heller ikke. Ingen Delaney overhovedet. I 3 team of the week packs og 3 player packs, let's game. 86 plus player picket, bød på Barella. Ja, jeg er heller ikke så glad, men sådan er det. Men det er jul, jeg fik rang 1. Der er ikke nogen grund til at være trist. Så hvis I kunne lide videoen, smid et stort like. Subscribe hvis I er ny. Rigtig glad jul herfra, om I fejrer det eller ej. Og ses vi ellers bare igen næste gang. Hej hej.